Så vil jeg gerne på vegne af Fodbold for Piger byde rigtig hjertelig velkommen til Ane Halsbo, som har sagt ja til at afbryde sin valgkamp for at tale om noget, der er meget vigtigere end politik, nemlig fodbold. Ja. Tusind tak for det. Du er jo skatteminister. Ja. Så er du i valgkamp, men så er du frem for alt en stor elsker af fodbold. Ja, hvad er egentlig dit eget forhold til fodbold? Jamen, først og fremmest, at jeg elsker selv at spille fodbold. Jeg gjorde det meget som barn og som ung. Lidt mindre som voksen, men jeg har fundet frem til fodboldstøvlerne og grønsværen af nogle omgange, også som voksen. Og så synes jeg, at det er et skønt fællesskab at se fodbold. Og jeg elsker, at dem, der spiller pigefodbold i dag, faktisk har nogen at spejle sig i. Også når vi kigger ind i parken og de andre store stadions. Ane Halsbo Jørgensen, du er jo også politiker, og det er jo også en af grundene til, at vi gerne vil tale med dig, fordi vi vil gerne tale noget om den fokus, der er på kvindefodbold, og hvordan vi kan løfte den yderligere. Kvindefodbold stormer jo frem. Der er jo næsten 80.000 kvinder, som spiller fodbold nu i Danmark, og det er jo fantastisk. Men vi er nok også enige om, at der stadig er nogle uligheder, som skal udjævnes. Hvordan ser du situationen for kvindefodbold i dag? Jeg synes jo, det er vidunderligt, at der er meget mere fokus på det, at der er meget mere energi i det, at det virker til, at man faktisk har opdaget, at der også er noget mening og også noget økonomi i faktisk at investere i kvindefodbold. Og så skal man jo bare ikke undervurdere, hvor gode rollemodeller vores landshold er. Og i hvert fald glæder jeg mig over, at mine børn vokser op på et tidspunkt, hvor der er 2 landshold. Man kan lade sig inspirere af, og ikke bare herren. Hvilken rolle ser du, at medierne spiller i den her sammenhæng her? Altså, vi kan jo glæde os over, at der er mere fokus på kvindefodbold, end der var, da du spillede i dine ungdomsår i Fjerkræstøv. Men hvordan ser du situationen i dag? Jamen, jeg synes stadigvæk, der er et godt stykke, og jeg synes, det virker som om, at de kommer bedre afsted med det i nogle af vores nabolande, både mod syd og vest og det hele. Men jeg glæder mig, i stedet for at være irriteret over, at der stadigvæk er noget i Danmark, der halter bagefter, så vil jeg i virkeligheden glæde mig over, at det trods alt er på vej. Og jeg tror da, altså når jeg kigger tilbage på mit børneværelse, så har en Smeichel og Laudrup og sådan noget jo på væggen, og jeg tror da, der er mange piger i dag, som i stedet for har Pernille Harder og de andre fra landsholdet. Og det synes jeg er dejligt, fordi det man ser, kan man jo også drømme om at blive. Og jeg synes, det er så vidunderligt, at fodbold, også på piger, nu er en helt normal ting. Og også noget, man faktisk kan drive det til, og ikke bare spille som barn. Og det var jo et rigtig godt afsnit til at introducere den anden gæst i dagens podcast her, nemlig Jakob Pfeiffer, som driver Fodbold for Piger og Vores Liga. Hvordan ser du, Jakob, hvordan ser du den nuværende mediedækning af pige- og kvindefodbold? Jeg så det jo som et kæmpe skridt i en rigtig retning, da TV2 begyndte at streame A-ligaen. Så det synes jeg er super positivt, og det vil sige, at nu har man et sted, hvor kvindefodbold er tilgængelig. Den bedste vej, ikke? Og alt andet lige, så som du er inde på, Ane, så er det jo der, man kan se, faktisk 3 landsholdsspillere lige nu, der tørner ud hver weekend. Så vi har også landsholdet hjemme igen i Danmark i form af spillere. Når det så kommer til det skrevne medier, jamen der var et stort hul, hvis Fodbold for Piger ikke var der, så derfor så startede vi det op. Og vi dækker, og det lyder jo helt voldsomt, men vi dækker sådan cirka 95% af alt kvindefodbold, mediedækning af kvindefodbold i Danmark, og det er jo alt det, der ikke er landshold, og alt det, der ikke er A-liga. Men det er bredden. Så vi siger egentlig sådan lidt populært, at vi dækker fra bredden og op til landshold. Hvorfor er det vigtigt med et medie, der specifikt dækker kvindefodbold? Jamen, det er bare fodbold som et andet. Jamen, som Ane siger, så er det jo enormt vigtigt, at når man render rundt i Fjerritslev, eller i Ølstykke, eller på Møn, at man har nogle forbilleder, man kan spejle sig i. Og nogle gange, så kan Pernille Harder godt være lidt langt væk, når hun render over som fuldtidspro i udlandet, men så er der jo nogle unge kvinder, som brager igennem på nogle udvalgte hold. Dem skriver vi om, og nogle gange så er der faktisk ikke så langt fra, at de spiller i FC Nordsjælland, eksempelvis Køge, Brøndby, Vorning, FCK snart og FC Midtjylland. Men så er de udlandsprofer, så de er næste skridt. Og det var også det, du var inde på, Ane. Man skulle tro, du havde fodret mig med guldkorn her.
Det er netop også en fuldtidsprofessionalisme, som ikke kun er dem, der kommer til udlandet, men det er jo også de hjemlige spillere, der kan leve af at spille fodbold. Og det tror jeg ikke var god idé. Det kunne man helt sikkert ikke. Der var et landshold, og der var en måde at blive professionel fodboldspiller på, og det var at være dreng. Så vi andre fik også lov at spille, og vi fik også lov at se op til vores landshold, det var bare kun her landsholdet. Og det, jeg synes, det er så vidunderligt, at i dag kan mine børn, jeg har en dreng og en pige, de kan så både se op til her landsholdet og kende landsholdet, og det er dejligt. Men hvordan tænker du, at man kan skubbe yderligere på den udvikling? Jamen, jeg tror, der er meget af det, der er selvforstærkende. Altså, fordi det er klart, der er jo ikke nogen, der følger nogle hold, man ikke kan se spille, og som man ikke kan læse om, og som... Altså, det er svært at få idoler på nogle hold, man ikke har adgang til. Og derfor så er der meget af det her, hvor vi er nødt til at rykke på en eller anden måde på det hele på en gang. Og klubberne skal lægge nogle penge over i deres kvindehold. Der er nogle medier, der skal se det. Der skal være adgang til, at man kan komme og se kampene. Der skal være nogle stjerner, selvfølgelig på landsholdet, men de må jo også meget gerne finde frem til nogle klubber. Altså, og på en eller anden måde, der er i hvert fald andre lande, der er i stand til lige nu at få det hele til at ske på en gang. Og det tror jeg også er muligt herhjemme, og jeg synes også, der er gode ting i gang. Hvad tænker du, Jacob? Specifikt, hvordan vi får rykket det? Jamen, jeg tænker, at hele det der setup, der er omkring, at nu ved de fleste, der ser TV2 i hvert fald, de ved, at man kan gå ind og se en kvindefodboldkamp eller hver søndag eller lørdag, og når de nu spiller. Og det er starten. Så skal der jo skrives som de her. Der skal lægges nogle reels ud med de fede mål. Der skal lægges vi skal have noget personlighed på de her dygtige sportsudøvere, vi har rundt omkring. Forbilleder er jo både forbilleder, når man leverer på banen, men det kan også være forbilleder uden for banen. Og noget af det, vi vil løfte i det er at fortælle de der succeshistorier, der kan være. At man samtidig med, at man er fuldtidsprofessionel, så får man lige en uddannelse, eller man bliver udlært i en butik, eller hvad det kunne være. Så at få den der personlige del med, vil vi rigtig gerne have. Så mener jeg også, at der både fra politisk hold, men selvfølgelig også rundt omkring i forbundene, skal støttes op om det her, og man skal vise, at man gerne vil det. Men dybest set er jeg jo positiv, for vi vækster hver dag. Der er flere og flere, der følger os. Der er flere og flere, der læser. Der er flere og flere, der liker. Der er flere og flere, der bliver en del af vores SoMe. Så behovet er der. Og så er der så økonomien i det. Og jeg er overbevist om, at der snart er virksomheder, der ser, at den her målgruppe er super interessant. Fordi mange af dem i den målgruppe, som størstedelen, altså kvinder mellem 18 og 55 år, det er jo beslutningstager hjemme. Det er dem, der bestemmer, hvilken bank man skal have. Det er dem, der bestemmer, hvilken bil der skal køres i. Det er jo dem, der bestemmer, hvad der skal handles nede i supermarkedet. Og det er jo også for de kvinder, der vil rundt og spiller, jamen sportsudstyr, ikke? Hvad er de bedste fodboldstøvler? Hvad er den bedste sports-BH? Hvordan får man en mascara, der ikke løber? Fordi der er sådan meget omkring, har jeg fundet ud af efterhånden, at man går meget op i sit look, især nu, hvor der er kommet tv på. Og så jeg ved godt, det var et langt svar, men jeg befylder også meget i min hverdag. Nu kan lytterne jo ikke se, at vi faktisk sidder inde på Christiansborg, selvom der er valgkamp. Og Ane, det er jo oplagt at spørge, er der den her udvikling, er det egentlig ikke skubbe på fra politisk hold? Kan I gøre noget herindefra, udover at gå ud og se nogle fodboldkampe? Altså, det tror jeg da, vi kan. Jeg havde en del dialog med DBU om det, da jeg var kulturminister, og også med klubberne. Det er jo i sidste ende noget, der er nødt til os at vokse frem derfra. Men jeg synes, at vi har et ansvar for at understøtte det der, hvor vi kan. Jeg gjorde i hvert fald en dyd af i min kulturministerrolle, at sidde på stadion i England, da vi spillede slutrunde, og også være i parken. Elskede at være i parken, da vi bankede Brasilien. Altså det er jo en kæmpe oplevelse at se det live, uanset om det er herrerne eller damerne. Og det er faktisk at vise, at vi politisk også prioriterer begge det, synes jeg kan noget. Men jeg er i hvert fald altid åben over for, hvad vi i øvrigt kan gøre med det kulturpolitik, vi former herinde. Hvad kunne du gøre dengang som kulturminister? Jamen altså, udover at give det min tid og min opmærksomhed, og betone, at det var mindst lige så vigtigt for mig at sidde på lægterne der, som når herrerne spillede, så er det selvfølgelig også hele tiden en diskussion om, hvad er det for nogle rammer, der er helt ned fra pigeholdene og op. Hvad er det for nogle økonomiske rammer?
Hvad for nogle hjemmebaner spiller man på? Alt sådan noget, ikke? Hvad for nogle public service forpligtelser er der til også at vise vores sport for begge køn? Alt det der. Jeg tror, hvis nu vi politisk insisterer på at blive ved med at have det her fokus, og klubberne også gør, DBU også gør, og medierne også gør, og I så også presser på med at få det ud til danskerne, så tror jeg faktisk, at der kan være noget rigtig godt i gang herhjemme. Der er en ambition fra DBU's side om, at ikke 80.000, men 130.000 piger og kvinder skal spille fodbold inden for en overhænge. Hvad kræver det yderligere, tænker jeg? Jamen, altså forbilleder. Jeg spillede fodbold i alle årene som barn. Men for eksempel startede jeg først til håndbold, da jeg så de Jernhårde Ladies begynde at vinde på Skjærlesvig. Både fodbold og håndbold? Jeg spillede både fodbold og håndbold. Det var i den samme klub, og det var organiseret sådan, at om vinteren spillede vi håndbold, og om sommeren spillede vi fodbold, og når der var stadterhejsning, så skiftede det, og så næste onsdag mødte man op på fodboldbanen i stedet for, og det var et kæmpe godt fællesskab. Jeg elskede det, og de der omklædningsrum og de der ture til udbanekampene og sådan noget, det kan jo bare noget ganske, ganske særligt for sådan et børnefællesskab. Så jeg håber, det bliver lykkes med, at det bliver en voksende pigesport også, fordi det tror jeg virkelig er noget af det. Altså en ting er, at vi gerne vil have meget mere kvindefodbold, og mange flere, der også ser kampene, og det vokser i økonomi og så videre. Men altså for det enkelte barn, det er også bare et stærkt fællesskab at træde ind i, og det ønsker jeg for flere. Hvad tænker du, Jacob? Vi sidder her med en politiker på Christiansborg. Hvis du skal bringe en ønske videre på kvindefodboldens vejen. Jeg vil rose det der med at tage aktiv del og blive set, sådan som i dag for eksempel. Ikke? Det har en enorm symbolværdi. Og så vil jeg da selvfølgelig... Nu er der et valg, der lige skal overstås. På den anden side af valget, der kunne det være rart, at der er en kulturminister, der i samarbejde med DBU løfter en rigtig retning, og man måske nedsætter et udvalg med nogen, der ved, hvad de taler om. Det siger jeg ikke, at politikerne af DBU ikke gør, men få de her klubber med ind, som ved, hvad det er ude i Fjerritslev. Du bliver ved fremme i Fjerritslev, det er det, du spiller af. Om hvad det er, de reelt set mangler. Men så vil jeg lige betone noget andet, som jeg synes er mindst lige så vigtigt, og det er, at det fællesskab, som du taler om, det er guld værd, hvis du har det svært derhjemme, hvis du bliver brimmet lidt i skolen, men er skidegod, undskyld mig, pardon my French, men med en fodbold, så har du respekt, uanset om du er en pige eller en dreng. Der findes piger, der er vanvittigt dygtige, også til for eksempel at jonglere, de er lige så dygtige som drenge. Og hvis man gør det uden skolegård, så afføder det respekt, og det kan give noget selvtillid, også når man måske struggler lidt med sproget, som jeg gør her, og begynder at bruge engelsk ord, men så kan det give noget selvværd, det kan give noget værdi for de enkelte. Og så vil jeg yderligere sige, at det fællesskab, der er omkring kvindefodbold især, er jo et andet fællesskab, det der er omkring herreholdene. Der er jo ikke huliganisme, der er ikke så meget larm, og så siger man, hvad er det positivt? Jamen det kan det være for nogen, fordi der er nogen, der ikke kan magte meget larm. Der er også nogle børnefamilier, som rigtig gerne vil have en fælles oplevelse, der ikke koster en formue. Og det er ikke fordi, jeg siger, at så skal I ikke gå til herrelandsholdskampe eller herrekampe i Superliga. Det skal I selvfølgelig fortsætte i Serie 2 og Serie 1 og i de andre rækker. Men den der oplevelse, som klubberne kan give medlemmerne, give de udøvende, give forældrene, give deres små søskende, er enormt vigtig. Altså få taget lidt mere hånd om de her børnefamilier, som jo for en relativt billig penge kan komme ud og have en hyggelig lørdag, søndag, hvor en grillpølse stadigvæk koster 20 kroner, og en dåse sodavand koster 8 kroner. Altså det er nogle helt andre penge. Og det er det samme, hvis man går ind og bliver kommerciel partner inden for kvindefodbold, så er det betydeligt billigere, og man rammer rigtig mange loyale forbrugere. Den vil sige, okay, hvis Tømmerjørgen han støtter op om mine U14-piger, jamen så vil vi gerne bruge ham. Men på det store billede, hvis du går ind og støtter kvindefodbolden, også i det elite derunder, som store virksomhed, det vil også kunne rykke, at når man står nede i Brugsen, eller i Rema, eller i dansk supermarked, jamen så vil man være tilbøjelig til at træffe et aktivt valg, fordi man støtter op om ens helt store passion. Fordi rigtig mange af dem omkring kvindefodbold, det er ildsjæl, og ildsjæl vænger med jer. Men må jeg ikke bare lige have lov at følge op på det der med, hvad det er for en stemning, der er på stadion? Altså det gik for første gang rigtigt op for mig, da kvindelandsholdet spillede i Parken der tilbage i 22 mod Brasilien.
og der bare var stopfyldt, men det var en anden oplevelse at være i parken. Og der var jo for det første masser af kvinder, masser af mødre, men der var også masser af piger. Og det var en kæmpe glæde. Altså, der var så god stemning. Og jeg blev faktisk utrolig rørt over at tænke over, hvor mange piger, der fik den oplevelse. At se vores kvindelandshold i parken, ovenikøbet med en sejr, og fyldt stadion. Men den der anden stemning, du taler om, var meget tydelig, og jeg synes faktisk, det var en kæmpe oplevelse for mig der. Er det ikke et fantastisk billede at slutte på? En fyldt parken, der ender sig kvindefodbold. Tak til Jakob Pfeiffer for Fodbold for Piger, og tusind tak til dig, Ane Halsboe Jørgensen, skatteministeren, og lige nu i valgkamp. Det var fedt, at du havde tid til lige at tage et break fra valgkampen, for at give dit perspektiv på dit kvindefodbold. Du har travlt lige nu, men får du se noget fodbold i valgkamp? Ej, det er simpelthen for lidt. Men så er det godt, der er en tid efter valgkamp også. Det kan være, at vi lige skal slutte af med, nu vi siger, at det er så dejligt, og en oplevelse at se dem spille i parken, og så vi reklamerer for, at det kan man jo igen til april. Så det kunne vi jo anbefale, at folk går ind og gør. Yes. Ja. Tusind tak for nu. Tak. Tak for det.